Dansk for arabere, lektion 72. Lam nasil ba'd. Vi er ikke ankommet endnu. Vi er ikke ankommet endnu. Antilasti jahisa ba'd. Du er ikke klar endnu. Du er ikke klar endnu. Ala hat almi huwa lam yasil ba'd. Så vidt jeg ved, er han ikke ankommet endnu. Så vidt jeg ved, er han ikke ankommet endnu. Lam yasil al-qitar ba'd. Toget er endnu ikke ankommet. Toget er endnu ikke ankommet. At-ta'am laysa jahisan ba'd. Maden er endnu ikke klar. Maden er endnu ikke klar. Lam aud uhibbuhu. Jeg elsker ham ikke mere. Jeg elsker ham ikke mere. Ana lam aud aishu huna. Jeg bor ikke længere her. Jeg bor ikke længere her. Ana asif walakin hadha lam ya'ud mutahan. Jeg er ked af det, men den er ikke længere til rådighed. Jeg er ked af det, men den er ikke længere til rådighed. Lam na'ud na'ishu fi al-asr al-hajari. Vi lever ikke længere i stenalderen. Vi lever ikke længere i stenalderen. Laysa ma'i akthar min 5 kronat. Jeg har ikke mere end 5 kroner. Jeg har ikke mere end 5 kroner. Laysa ladayya ay shay akthar li akhsara. Jeg har ikke mere at miste. Jeg har ikke mere at miste. La yushad akthar li ruya. Der er ikke mere at se. Der er ikke mere at se. Hadha rajul lam ya'ud yaskun fi tilka shaqqa. Denne mand bor ikke længere i den lejlighed. Denne mand bor ikke længere i den lejlighed.
Ratsabaka wa akalu. De har allerede spist. De har allerede spist. Sabaka an anhayna amalana. Vi har allerede lavet vores arbejde. Vi har allerede lavet vores arbejde. سبق أن تحدثت مع أحمد. Jeg har allerede talt med Ahmed. Jeg har allerede talt med Ahmed. لقد أنجزت مسبقا القسم الصعب. Jeg har allerede lavet den svære del. Jeg har allerede lavet den svære del. لقد قلت لك أنه ليس هنا. Jeg har allerede fortalt dig, at han ikke er her. Jeg har allerede fortalt dig, at han ikke er her. هل من الممكن أنها بالفعل الساعة الثامنة؟ Kan det virkelig passe, at klokken allerede er 8? Kan det virkelig passe, at klokken allerede er 8? لقد تجاوزت وقت نومك. Det er allerede over din sengetid. Det er allerede over din sengetid. Vi er ikke ankommet endnu. Vi er ikke ankommet endnu. Du er ikke klar endnu. Du er ikke klar endnu. Så vidt jeg ved, er han ikke ankommet endnu. Så vidt jeg ved, er han ikke ankommet endnu. Toget er endnu ikke ankommet. Toget er endnu ikke ankommet. Maden er endnu ikke klar. Maden er endnu ikke klar. Jeg elsker ham ikke mere. Jeg elsker ham ikke mere. Jeg bor ikke længere her. Jeg bor ikke længere her. Jeg er ked af det, men den er ikke længere til rådighed. Jeg er ked af det, men den er ikke længere til rådighed. Vi lever ikke længere i stenalderen. Vi lever ikke længere i stenalderen. Jeg har ikke mere end 5 kroner. Jeg har ikke mere end 5 kroner. Jeg har ikke mere at miste. Jeg har ikke mere at miste. Der er ikke mere at se. Der er ikke mere at se. Denne mand bor ikke længere i den lejlighed. Denne mand bor ikke længere i den lejlighed. De har allerede spist. De har allerede spist.
Vi har allerede lavet vores arbejde. Vi har allerede lavet vores arbejde. Jeg har allerede talt med Ahmed. Jeg har allerede talt med Ahmed. Jeg har allerede lavet den svære del. Jeg har allerede lavet den svære del. Jeg har allerede fortalt dig, at han ikke er her. Jeg har allerede fortalt dig, at han ikke er her. Kan det virkelig passe, at klokken allerede er 8? Kan det virkelig passe, at klokken allerede er 8? Det er allerede over din sengetid. Det er allerede over din sengetid.